Klyng dem op. Hvad venter du på? Dine følelser lyver ikke. Det som føles godt er godt. At gøre det rigtige er forkert. Vi har grædt så længe, du og jeg. Nu er det de ondes tur. Og borgerskabets renskurede palads skal gå til flamme fra vores brændende begavs. Vil du til musikken fra min pistol? Tror du ikke på os for sindet den danse? Gør du? Se her i min og lag. Giv orden fri. Alle lov er linker, og linker uden sex er undertrykkelse. Vores liv er vores. Vores eneste liv. Hvorfor lad borgerskabet lede? Lad med varm bly i stedet. De levende døde, de pæne borgere, til frihedssymfoni spilles bedst. Vi er nat og åben gang. Verden og livet og kærligheden tilhører retmæssigt os. Slip os fra sinnet dansen, vil du til musikken fra min pistol. Du har svært siden i dagens, hvor er du? Se her i min og lægning. Leve liv. Blodberuser og kæmpe. Dit liv er nu, ikke i morgen. Dit liv er dit, ikke i morgen. Der er kun én vej, og det er frem. Det er dem eller os. Vælget er en, og klart som sol. Vil du leve eller ej? Se her min ven og lad.